Men okay, se hvordan jeg ovenpå. Balken han har kogt med, og noget jeg kan sove på. Hotelværelse med to babes og kog pik i en morgenkå. UAK har god flæk og fester på den hårde måde. Nej tak til dit makker, bare giv mig chanker. Bland fit med ganja, der intet vi mangler. Der er bare god karma, ligesom Obama. Hvor skal vi hen? Hvad er der i min næse? Hvad kan jeg ikke få nok af, nok af? Op af, op af, op af. Hvor skal vi hen? Hvad er der i min næse? Hvad kan jeg ikke få nok af, nok af? Op af, op af, op af. Okay, okay, up, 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 up.